Hej, jeg hedder Marjan Ganju, og jeg er uddannet socialpædagog. Jeg arbejder på Selsmoseskolen som skolehjemvejleder og børne- og ungdomsrådgiver. Jeg sidder i byrådet som formand for det særlige børne- og ungeudvalget og som næstformand for social- og sundhedsudvalget. Jeg er engageret i byrådsarbejde, fordi jeg er optaget af at gøre vores kommune til et bedre sted at leve i. Vi skal blive bedre til at styrke det forebyggende arbejde i forhold til de udsatte børn og unge og deres familier. Vi skal styrke samarbejdet mellem SSB, skoler, gadeplan og nærmiljøet for at sikre tryghed og trivsel. Flere unge skal i job. Derfor skal vi styrke samarbejdet med det private erhvervsliv for at skaffe praktikpladser og job til de unge. I Høje-Taastrup Kommune gør vi meget for at sikre en god integration. Vi har fokus på helhedsindsatser i vores boligområder. Vi har fokus på uddannelse, job, sundhed og trivsel, og det skal vi fortsat arbejde med.